Fuck. Jeg kommer. Farvel. Planen er, vi skal til Ramsø. Grille, fange store havre og bade lidt. Og hvad skal vi med den citron? Jeg skal få lidt oven på en stor fisk. Ikke engang rækket op endnu, så har jeg lavet bare over. Det er bare tråd alle 3 tråd. Jeg er sikkert sådan en, der rykker på mig klar også. Ja, det er smukt, Niklas. Første fisk. Ja. Det var, de kan jo forhåbentlig kun blive større nu. Godt. Den der tror jeg så var rigtig stor. Ej. Fuck, hvor ærgerligt. Den søgt ovenpå den. Ja, så det godt. Det er stort ting sådan, det er lige der, den plejer at være. Niklas, Han kogler den der for vildt. Niklas, prøv lige at fortælle. Prøv lige at Og den er lus. Ja, det er jo en laks. Ej. Det er en laks. Vi står og kigger på den tagligste strømrende, så siger jeg, at alle de små fisk, de står på bagsiden. Den store fisk, de står foran og spiser alle sildene. Det siger jeg, i mit kast, så går der 4,5 sekund for at hugge. Så tænker jeg, hvad? Bam. Går der et sekund mere, så hugger den igen. Bam. På silden. Hvor er det sjovt. Ja, jeg er klar på det. Lad lige se. Vi kan jo lave den i morgen på en eller anden vild måde, jo. Men vi skal bare kunne... Hold da op, den er faktisk virkelig god. Fuck, den er... Ej, what? Den er fucking fin. Ej, den er fandme fin, den er. Og så helt op på det lave. Men kan den holde sig? Det er mere det, jeg er bange for. Har vi køleelementer eller noget med hold? Det ville være fucking lækkert at grille i morgen aften. Jeg synes næsten, vi skal prøve. Og beholde den? Ja. Skal vi godt den? Gå det. Farvel. Er det på stripper? Ja, Ja, den er stor! Nu er også bare lige at sige, ja, så er der, den er stor. Nej! Ej, det er godt nok. Det er godt nok, det der. Kom nu lidt. Ja, så er vi alle sammen fisk. Kom, giv mig din hånd. Nu skal vi filetere vores havre. Nej, det skal vi ikke. Vi skal bare rense den. Hvor skal vi det? Det skal vi, fordi ellers så kommer orm i kødet, siger Rasmus. Så kommer orm og banker på. Og vi, Der er ikke en klog nogen, der siger det. og vi skal først spise den i morgen aften, så... Vi kan også lige måle den. Den er 6, 7, jeg skal lige lægge lige. 57. 6, 57. Havret, hvor I hen? Hvor I hen? Ja, I lige is, jeg vil gerne fange jer. Så hvad er planen egentlig nu? Skal vi tage den ene med til fest? Skal vi til fest? Hvad er Nicolas' plan? Så. No? I cirka 1 time, så skal vi fange havre. Så hvad er klokken lige nu? Snart 2, og vi sejler klokken 3. Det er modsat. Og Ralle skal i byen. Jeg skal i byen. Du skal spise flute, og jeg skal sove. Så jeg er sgu travlt.
Nå, hvad er status, boys? Ja, vi er jo 2, der har været at fiske til morges. Hvad tid? Klokken 3. Vi sejler klokken 3. Hvad tid kom I tilbage? Klokken 5:15. Og hvad er klokken nu? 7. Ja. Og vi laver morgenmad. Og så Roman, han har spist ingenting. Ja. Og det er fordi, han filmer. Ja. Han har fanget ingenting. Hvorfor det? Det er fordi, han sover. Ja. Ej, vi fangede 2 små havørreder, og så mistede vi nogle. Og så en sæl. Hvor meget? Det er meget. Skal jeg gøre det? Nå, hvad er planen? Hold din kæft. Okay, planen er, at Ralle går nu. Vi er 1 flaske nede, og vi skal grille. Vi skal grille den store havørred. Hvad er det? Spanajon. Nu skal vi døbe vores havørred. Jeg døber den. Lim. Jeg håber, du får den rigtig varm. Så lim. Ja. Kom med, tallerkener. Og se her, der har vi faktisk en af havørdens primære fødekilder. Det er en reje. Ej, Ralle, din eller hvad?